ære kongen. De råber, ære være kongen. Åh, der er ikke nok, for hvis ingenting bliver ændret. Galilea, det er her. Der må gøres noget her. Hvad skal vi dog gøre? Denne mand udfører mirakler. Hvis vi lader ham fortsætte, så tror jo alle på ham. Han vil give de fattige falske håb. De vil følge ham i alt i krig. Pilatus vil ødelægge templet og alt, hvad vi ejer. I ved ingenting. Ikke det fjerneste. Forstår I ikke, at al Cæsars magt og vrede kan blive rettet mod én mand? Mod denne mirakelmager fra Nazaret. Lad én mand dø, og hele folket vil blive frelst.